Oh my god, die Reine. Okay, der dyrskue og der regner. Okay, nå, vi skal lige prøve at se, om vi hurtigt kan købe noget her, mens det regner. Køb genstanden. Stakkelshest. Men hvor er det, at... Er det høns, eller hvad er det? Indsendt bidrag. Indsendt bidrag. Det kan være, man vinder. Okay, nu stopper det. Okay, jeg skal lige se, om jeg skal have noget her. Blåbær, blåt æg, chokolademælk, dragfrugt. Nogle gange så har de noget godt noget her. Pære, stikket frugt. Nej, det har de ikke. Så prøver vi den anden. Indsendt bidrag. Det er... jeg har ikke slet ikke nogen af de der ting. Skal vi tage sådan falsk? Jeg tror ikke, jeg vinder. Sådan her i det. Okay, vi tager granatæblet. Så jeg tror, det er... Altså... De store planter. Okay, jeg skal se, om jeg kan købe noget. Nå, det var da dejligt, at... at regnen den forsvandt. Så det blev en dejlig, frisk solskinsdag. Ej, er hun lukket? Ej. Nå, det nu. Nå, men så kan vi nyde, sådan her. Denne plante her ser lidt syg ud. Okay. Måske vinder jeg nogle penge. For det er ikke. Nej, vi kan nok ikke fiske. Vi skal nok hjem. Jeg ved ikke, om jeg kan fiske. Lad mig lige gå over. Okay, jeg er kommet tilbage. Jeg har lige sovet, og jeg havde selvfølgelig fået min... mit granatæble tilbage, som jeg havde udstillet på dyreskuddet. Og så har jeg jo selvfølgelig min tun, 50, som der også lige giver nogle penge der. Og så fik jeg jo den her sløjfe her, for deltagelse i konkurrencen for have. Og så fik jeg godbid med fiskeprotein. Dyr giver ekstra mælk, æg eller uld næste gang, du samler ind fra dem. Ja, så det fik jeg i gave, eller i præmie,
for min deltagelse, og jeg tror, at jeg kom... Ja, hvad kom jeg? Jeg vandt ikke, men jeg fik en trøstepræmie, så jeg kom nok på 4. pladsen eller sådan noget. Men ja. Og jeg mobber lige den der op, og så skal jeg lige... Hvad er det, hun er sulten? Okay, vi spiser lige hurtigt. Vi spiser lige hurtigt pæren her. Pære, spis. Og så tager vi lige spray insekter. Så kan jeg også lige få det just afprøvet. Jeg ved bare ikke, hvad det koster. Og så skal jeg nok komme hos dig, Spirit. Sådan. Så selv afprøver. Fjern ukrudt. Hvorfor kan jeg ikke den? Den har ikke noget ukrudt. Okay, vand. Selv afgrøder, det er alligevel 300 næsten, 295, så har jeg lige, okay, vi kan lige tage med planten, og så har jeg det her, åh, det er fordi det er efterår nu, vand alt, det er jo selvfølgelig kun sommer og forår, og hvad den her, sommer, forår, gulerodsplante, efterår og forår, så den er meget god, den kommer stadigvæk. Forår, så måske skal jeg plante en som, det bonsai sommer, som måske en sur citronfrugt, som blomster, den er vinteren. Sommer, har jeg slet ikke noget. Citron. Blød for vinter, nå, sommer og forår, ja, det hjælper jo ikke meget. Okay, vi sælger lige dem her. Den der sælger jeg, og så er der vist ikke andet, jeg kan sælge. Nå, vi sælger lige den der. Sådan, og ja, så jeg har langt igen, det var noget med 23, ikke også, men vi skal jo også have Spirit til at vokse. Vokse, så vi kan begynde at ride. Jeg har jo den her stræben her, mesterskabsrytter, så det skal vi også rigtig gøre det, før at hun bliver større. Hurtigt spørgsmål. Olinia Gata og jeg har snakket om at hænge ud sammen. Som venner skal vi gøre det. Ja, det skal du. Gør du det? Tilbage til det her mesterskabsrytter, så ja, så kan jeg jo ikke gøre det, før hun bliver større, og jeg ved ikke lige helt, hvor lang tid sådan et føl er et føl. Men ja, vi må vente og se. Så jeg synes da, jeg kan lige håndfodre lidt, så dit æble, det er nok fin rigelige æbler. Og så giver vi kram, og så får hun lige stilo, og så kan vi sutterflaske, ja, det kan hun godt lide, og hvad til der, og fransk. Så er der noget temperament, niveau 6, se mig kan nu tale med Spirit om følelsesmæssig støtte, som vil hjælpe den med at komme så hurtigt over at være trist. Det er trist, okay. Yes. Der er vist også kommet en ny event. Der er ikke lige helt hvordan, eller når man gør det. Det er hus, eller hvad? Social begivenhed, event. Jeg skal ikke huske det. Ikke her, måske her. Det ved jeg ikke lige, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror det her. Ud til at ud på dag, ud til at tage ud, planlægge social begivenhed.
Jeg ved ikke, hvad der er. Oh, but here. Yeah. Walks in. Kiss him on. Kiss him on. Det finder vi ud af. Ja, for at passe af sig mig. Sjov for. Det er ikke for en dag. Du er en chill rockstar. For at lande og gavne. Nemmer har det. Løb ind. Der er vandstyrskue. Jeg ved, hvad det er. Udfordringsbegivenhed. Gæsterne er klar ude efter at donere sin intervention, hvor mange tjære. Det afhænger af, hvor vellykket begivenhed er. Heste, miniature, får og dværggeder. I dog får nogle af det at lege og nusse disse dyr bare endnu en dag på ranchen. Men for venner og naboer kan det sjov anderledes oplevelse. Hold en fest, hvor I kan fejre disse nyttede ranchdyr bidrag til verden. Ej. Det må vi prøve. Ranch festivitas. Udfordring. Gæsterne er klar i øvrigt efter at donere sin intervention, hvor mange tjære. Sig goddag til familie og venner med ranch festivitas. Rul tønderne frem og disk op med ranchmusik, cowboy, dans, grillmad, nektar og socialisering med naboerne, de hjerte vil gære. Få en uglemmelig dag på ranchen. Okay. Så fest. Var det det? De to? Styreskue. Jeg ved ikke. Okay, så det. Man kan ikke rigtig vinde noget. Ikke andet end penge. Eller man kan indtjene til ranchen donere. Ja. Det skal vi vel også prøve. Se om vi kan nå lidt livsstil. Gå til livsstil. Lys samme single glow. Ja, det skal vi nok også lave. Lave om på samme tøn og aktivere. Samtidig lyset foretrækker at have nære forbindelser til en lille gruppe venner for at få eller bevare det livsstil og selv at sørge for at have mellem 1 og 3 venner, som du fokuserer på at opnå dybere forhold til. Okay. Yes. Nå. Hun sover spirit. Jeg laver lige noget mad. Og så tænker jeg, så kunne jeg måske lige tage en tur. Ud i vildmarken her. Jeg kan se, der er noget sten her. Og nu kan jeg, har jeg ikke noget på. Det havde jeg. Okay, vi prøver. Nu kan vi se, om der er noget, der går brand i. Men se, det er det her græs. Det er vildt. Høst alt præggræs. Og så leder vi efter frø. Smaragd, den har jeg foran. Jeg ved ikke, om I ved, men man kan faktisk godt være heldig at lege i sådan en og finde genstanden. Men det er ikke altid, at man. Det er meget sjældent faktisk, at man oplever det. Eller i hvert fald, jeg har oplevet det. Men vi fandt en skraldenektra. Og se, okay, den kostede ikke så meget. Prøv at se, samtidig med, at du slår præriegræs, så får du både præriegræs her, og så kan du være heldig, at du finder ting i buskaget. Energinektar og jordbærnektar. 120. Ikke lærer endnu. Ja, man finder lidt her. Men det tager også lidt lang tid. Svammen. Den bliver ret hurtigt træt. Så fandt jeg sådan en. Bibi har fået sin første flaske jordbærnektar. Sådan her. Jordbærnektar. 2520. Yes. Yes, yes, yes. Og så skal vi bare lige have det sidste her. Ej, hun skar sig der. Nej.
Tissetræet. Det var lige min telefon. Åh oh, nej, den er blevet skræmt. Åh oh, no! Ej, så. Nå, det kan ikke sikkert, at jeg kan få. Måske kan jeg ikke. Nej. Nu skal jeg simpelthen tisse hjem. Og så må jeg lige gøre sådan her. Hestemøg. Nu har lige lavet lort her. Det ligner noget. Høg, der stikker ud. Der var hun. Ud og tis, ind og tis, ind og tis. Ind og tis hurtigt. Og det rolige. Det er ikke. Det rolige. Vist til. Kom så. Så den blev stramt. Nå, nå, hun er okay. Det er kramt. Vi tager lige sutteflaske. Og så skal hun vist også til at i seng. Så tager jeg lige denne her. Placer. Der var to her. Der. Og så er der også noget med, at det der hestemøg, det kan man bruge til gødning. Og der er altså de her forskellige normalt fremragende og dårlig kvalitet. Jeg ved ikke, om der er flere. Og så er der selvfølgelig de her forskellige nektar, du kan samle på jord. Og så fik jeg jordbær. Hjælper simmer med at føle sig flødende. Hvis nektaren er mindst let lærer at bevares den flødende følelse, når nektaren aftager. Yes. Og så har jeg fundet de her. Så. Men jeg sælger lige det sidste. Og så har vi da noget. I hvert fald 10.000. Jeg sælger lige det her. Og så tænker jeg, at det må blive det for i dag. En meget kort lille video. Og vi kan også lige tage den her med. Har jeg taget alt? Jeg tror også, jeg tager det der med. To af dem her har jeg også. Godt. Så sælger vi det, så får vi alligevel 3.000, så vi er der godt på vej. Min simmer, hun er også gået i seng. Så jeg vil også sige tak og farvel i dag. Vi ses til næste gang. Tusind tak, fordi I gad at se med. Vi ses. Hej.